Jeg ved ikke, hvad jeg skal læse. Men hvad vil du gerne? Jeg vil arbejde med aktuelle samfundsproblemer. Se verden fra flere vinkler. Du ved, forstå og finde mening. Jamen så skal du læse økonomi. Nej. Jeg skal ikke lave regnskaber. Jamen på økonomistudiet, der arbejder man så også med de store samfundsøkonomiske spørgsmål. Jeg vil bare ikke begrænses. Måske vil jeg arbejde med sundhed, finans eller politik. Jamen nemlig, det kan du med økonomi. Er du sikker? Samfund, muligheder og mening. Helt sikker. Ja, selvfølgelig. Tak. Når jeg tager letbanen, så handler det for mig om at komme fra A til B. Letbanen, det var en naturlig del af min hverdag. Det gælder, når jeg skal på uni om formiddagen, når jeg skal på arbejde om eftermiddagen, og være sammen med vennerne om aftenen, hvor vi optager ind til byen for at have det sjovt. Det bedste, vi gør lige nu, det er bare at være stærk. Så må vi tage optagelse på tid, så må de tage sig af det derfra. Ja, det gør de vel. Jeg tager nogle dybe trækninger. Det skal nok gå alt sammen, okay? Der skal vi ud og fejre, at jeg har fået et nyt job lige pludselig. Hvad med de tidspunkter, hvor du fucking ender galt med et eller andet? Altså, de gange, hvor jeg... Må du ikke godt holde din kæft? Du skal være sød og gå nu.